Godmorgen, internet family. Jeg skal ned og holde en dimissionstale på et gymnasium i dag, hvor jeg forhåbentlig skal inspirere nogle unge mennesker til ikke at tage en uddannelse. Det bliver skide godt. Og så senere, der skal Nina og jeg ud og handle en hel masse praktiske ting til cykelturen, som jeg skal have med. Så det bliver bare en pisse hyggelig dag det her. Og skal jeg bare ned og give den gas. Kan I have en awesome dag? Jeg tror sgu, min nem bliver det. Hold kæft, hvor har jeg kørt meget tog her i juni. Det er helt vildt, mand. Mega fedt. Mit lift er lige kommet. Åh. Ja, jeg tror godt. Ej, gider du ikke lige bakke ud, så smider jeg bare den her. Mega fedt. Nej, det er sgu ikke. Så er vi kommet frem, team. VUC Syd. Apple Distinguished School. Så, jeg er lige blevet færdig med talen, og det gik bare mega godt. Jeg var bare ud over det hele og bare kørt fuld, altså fulltime Bills Anders mode. Og nu har jeg 3 minutter til at nå toget. Jeg skal tilbage til Aarhus bare og knokle hele dagen. Jeg er lige kommet hjem i lejligheden, og vloggen den står og uploader her på computeren, så jeg redigerer den i toget, og nu skal jeg mødes med Nina her lige om lidt, når jeg har fået noget rugbrød, og så skal jeg ned edit, det er med at holde tungen lige i munden lige nu. Nå ja, og så skal jeg ud i ProShop og hente et nyt objektiv til min 5D, fordi jeg nemlig kun skal bruge en 50mm og min 5D på min tur, og så selvfølgelig min vloggingkamera. Så rugbrød. Knækbrød. Det er knækbrød, vi skal have. Knækbrød. Jeg har lige fået frokost, og der er håndværkere her i vores ejendom. Og det larmer så meget, at jeg slet ikke kan være inde i mig selv endnu. Og... Åh, for helvede, det er jo med at komme ud af døren. Anders, vi er din fars yndlingsbutik. Yes, og det er også ved at blive min yndlings til hverandre. Jeg beklager. Vi er nede og prøve noget letværks regntøj, som jeg skal have med på cykelturen. Fordi det tror jeg måske, jeg kunne få brug for, alt efter hvordan vejret har været de sidste 14 dage her i Aarhus. Så vi har prøvet nogle forskellige jakker og sådan noget, der ikke vejer ret meget. Ja, spidt kvalitet. Vi har lige fået handlet det, vi skal, og nu får vi lige kage. Yes. Ja, den er meget god, den er meget til mig til med den ting der. Wow, jeg lige er kommet ned på lynfabrikken nu. Klokken den er lidt i 7, og jeg skal simpelthen have lavet noget sindssygt editing her på et projekt, som jeg skal aflevere, inden jeg skal ud og cykle. Vi ses en gang i morgen. Ja. Hej. Åh, jeg glæder mig til at komme hjem.